Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Vi er midt i den søde juletid, og snart kommer nytåret også. Det er jo en hyggelig tid, hvor man ser venner og familie, men for de firebenede, der er det altså ikke lige verdens bedste tid på året. Og det er lige præcis kæledyrene, det skal handle om. Nu har jeg nemlig fået besøg her i studiet, og det skal handle om, hvad man kan gøre for sine dyr nu her, når både jul og nytår er på vej. Og fra Fynske Dyrehospitaler kan jeg sige godmorgen og velkommen til Annika Torpegaard. Du er veterinærsygeplejerske, men også hundetræner. Ja, godmorgen. Og så også til Emilia Nielsen, du er dyrlæge. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og skulle vi ikke lige starte med at tage fat om det, der i virkeligheden for en stor del af problemerne er nældens rod, nemlig at der er en masse sydfynske dyreejere, der elsker deres dyr så meget. Ja, det gør de. Jeg tror, at mange dyreejere tænker, at vores dyr også skal have del i glæderne nu her over højtiden. For eksempel maden. Vi mennesker hygger os jo med mad og synes, det er rigtig lækkert. Men alt det mad, som vi får, især herover jul og nytår, er ikke særlig venegnet til vores dyr. Der er oftest for meget fedt i, og det kan dyrene simpelthen ikke tåle. Og så er nu, der siger, at de kan jo godt få an. Altså, en kat er jo vant til at fange fugle og sådan noget, men altså, de tilbeder dem jo ikke. Nej, de tilbeder dem jo ikke, som vi gør det. Og bugspytkirtlen er det organ, som sørger for at nedbryde vores mad i tarmen. Og bugspytkirtlen, når den får for meget fedt, så bliver den simpelthen overproduktiv, og så kan der komme betændelsestilstand i bugspytkirtlen. Det er enormt smertefuldt, og i værste tilfælde kan det faktisk være livsfarligt at få en bugspytkirtelbetændelse. Og jeg ved, det er noget af det, I faktisk ser mest af her omkring højtiden, det er lige præcis madskader. Ja, lige præcis. Så er der en ting af det her fedtholdige mad, som går ind og påvirker bugspytkirtlen, men der er også en masse rosiner, chokolade og alt sådan noget. Julestjerner som planter, det er så lige en anden ting, det er jo ikke mad, men især chokolade og rosiner, det er giftigt for men altså, kat. Men prøv at høre, Felix eller Fute eller hvad man nu har derhjemme, ikke? De skal jo også mærke det jul. Ja, men så synes jeg, man skal eventuelt tage i dyrehandlerne eller komme op til os, eller andre steder, hvor de sælger dyrerelateret foder. Man kan sagtens få masser lækkert til dem, som de også vil synes er lækkert, men som er designet til dem. Så er der det her med, at vi skal snakke sådan helt konkret, hvad man kan gøre, men så er der det her med, at mange af os har en tendens til, hvis vores... Hvis vores kæledyr bliver sådan lidt bange i forbindelse med nogle ting, så tager vi dem op, og så bliver vi sådan, åh nej, det skal nok gå, ingen panik. Og jeg forstod på dig, det er i virkeligheden det er stort set det dummeste, man kunne gøre. Ja, man skal jo passe på med at ynke dyrene. Altså, man skal ikke bekræfte dem i, at de er bange. Man skal være rolig, og man skal se på dyret og læse dyret. Undskyld. Og så give dem en mulighed for at komme væk. Det er også vigtigt. Ja, og vi skal tale lige præcis om det lidt senere. Hvad kan man gøre? Vi skal både tale om her i forbindelse med julen, hvad man kan gøre, men også i forbindelse med nytåret, der jo altså for mange dyreejere er noget af et mareridt. Og jeg ved, at I klinikken, der oplever, at der er simpelthen så mange dyreejere, der er så taknemmelige over de nye regler, hvor det altså ikke er hele december og januar, der må skydes af, men først fra den 27. Ja, jeg tror, der er rigtig mange, især hundeejere, der gruer for nytår, fordi de ved, at det er en utrolig angsttid for deres hund. Så lidt fyrværkeri for dem som muligt, så er de glade. Jeg har en veninde, der for nylig så et billede af Bieber, sagde, hvis han var min hund, skulle han klippe snart. Her er han ved den seneste, det er sammen med Dan and Shay, 10,000 Hours. Her til morgen har jeg besøg fra Fynske Dyrehospitaler, og det handler altså om, hvad man gør med at få sine kæledyr her i forbindelse med højtiden. Og jeg besøger Emilie Nielsen, der er dyrlæge, og Annika Torpegaard, der er veterinærsygeplejerske, og altså også hundetræner. Og nu hans musikken kørte, der talte meget om det der med, jamen, det er jo sådan en meget anderledes situation end det normale familieliv, det her med, der er masser af gæster og virak, både til jul og nytår. Og du siger noget af det, man skal huske, det er det der med, at man skal vigtigst af alt kigge på sit dyr, altså jagtage, hvilke signaler kommer der? Ja, det er korrekt. Altså, vi kommer ikke ind på alle tingene i dag, men altså, det man skal kigge på, det er altså, at kigge på hunden eller katten, hvordan har de det, og hvad er deres symptomer, for de kommer med rigtig mange tegn på, hvad det er, de synes, og hvad de har lyst til. Og så er det at give dem et helle, altså ja. Det med at sørge for, altså selvom man synes, det er hyggeligt, at Fido er med, og nu skal alle i familien møde ham, ja. Så er det måske meget fint, at han har et sted, hvor han kan vælge at sige, nu har jeg ikke lyst til det mere. Ja, det er vigtigt, at man får lavet et trygt sted til både sin hund og kat, hvor de har mulighed for at trække sig tilbage. De behøver ikke være en selskabelig del af festen på nogen måde, men hvor de har mulighed for at være sig selv, og egentlig også har ok lyst til at være bange der, men stadigvæk i trygge omgivelser.
Og så er det sige sådan, jeg har også selv katte. Så når jeg hører nogle ting, så tænker jeg, at det passer overhovedet ikke på min kat. Men du fortæller mig, at der er faktisk, kan man sige, sådan helt grundlæggende to kattetyper. Ja, det er der. Man har en type 1, som er en kat, der er meget kontaktsøgende, som godt kan lide alt det her fest og løjer, som synes, det er hyggeligt nok, der kommer gæster, og som for eksempel er let at flytte med, hvor man kan tage den med i sommerhus, så synes den, det er fedt. Den kan godt lide at køre bil. Og så har vi den fuldstændig modsatte type, som er katten, der er type 2, som der faktisk er rigtig mange katte, der er, der kun kan lide de familien, de faste omgivelser, de faste rammer. De kan ikke lide, når der kommer gæster. Der skal heller ikke noget nyt mad til. Vi skal bestemt ikke ud og køre bil, og heller ikke til dyrlægen. Så er der selvfølgelig alt imellem de to. Og især katte, der er type 2, holder ikke af den her højtid, vi går ind i nu her. Men jeg ved, især for hundene, der er der både til jul og nytår en ting, man kan gøre. Det er, skulle jeg sige, sådan en distraktionsmetode, hvor man sørger for, at de bliver fyldt helt op af en anden oplevelse. Du siger, at gå ud om morgenen formiddagen med en lang tur, hvis vi sådan er tæt på nytår, så sørg for det sted, hvor der med garanti ikke er noget knaldfyrværkeri. Og så, altså, så gør hunden mæt af oplevelse, er det du? Ja, det er lige præcis det, jeg mener. Det, vi starter med om formiddagen, vil jeg anbefale for alle hundeejere, det er at få gået en rigtig god lang tur, og gerne så langt væk for myldre, larm og generelt fyrværkeri, som overhovedet muligt. Det kan sagtens lade sig gøre, især her i det sydfynske. Så kom ud og gå en rigtig god lang tur, så hunden, eller, ja, hunden er godt træt til aftenens strabasser. Men vi kommer ikke udenom det. Fra den 27. til den 1. januar, der er der altså masser af knald og bange og fyrværkeri. Og lidt gode råd til, hvad man kan gøre for sin hund eller kat i den forbindelse, er der lige om lidt. Og så skal vi også høre mere om, for de holder her i den her uge muligheden, for man kan komme og lære rigtig meget om, hvordan man passer på sine dyr her i juletiden. Ja, sådan her kommer det til at lyde fra den 27. december, så er fyrværkerisæsonen jo i gang. Og det er det, det skal handle om nu. Jeg har besøg her i studiet af dyrlæge Emilie Nielsen og Annika Torpegaard, der er veterinærsygeplejerske og lige så vigtigt hundetræner, fordi det er det handler om. Og man kan sige, i virkeligheden så er det her interview sat helt forkert op, for det skulle faktisk have været den 2. januar. For det er der, man skal i gang med at gøre sin dyr klar til jul og nytår. Det er faktisk, altså, når det hele er overstået, ikke? Jo. Altså, det er super vigtigt, at man går i gang i god tid. Og vi plejer faktisk at joke lidt med, at det her, det burde vi lave i januar måned, fordi det tager lang tid, og det er vigtigt, at man får trænet det. For ens dyr er ikke glade for det, hvis det bare kommer som en pludselig ting. Og vi har desværre ikke noget quick fix, der skal gå ind og dække det. Der er forskellige ting, man kan gøre, og man kan sige, det er sådan hårdere. Altså, til sidst kan man jo ende med at medicinere dem. Men det, jeg hører begge to sige, det der med, det er jo også meget med, hvordan man selv reagerer, om man sådan pisker en stemning op og sådan giver udtryk for, ja, der er grund til alarm, fordi det er vel en helt naturlig reaktion, at de skal vel reagere, ellers så dur det ikke. Man kan sige, at de føler angst nytårs aften på grund af alle de her fyrværkeriudbrud, er helt naturligt. Evolutionært vil det være ret dumt, hvis dyr ikke var bange for det, fordi det vil gøre... det vil være fare for dem i naturen. Så det, at de føler angst, er faktisk ret naturligt, og det, at de søger flugt til et gemmested, er også ret naturligt, og det er også derfor, de faktisk skal have lov til det. Desværre er der bare så meget fyrværkeri, at det jo tager overhånd, og det varer i lang tid. Det er jo ikke kun en enkelt time, det står på, men det er jo flere dage. Så en af de ting, man kan gøre, og nu altså taler vi selve nytårsaften, det er, som vi sagde før, start med at gå en god lang tur et sted, hvor der ikke er noget, der knalder. Og så er det at skabe et trygt hjem. Jeg ved, I siger, en af tingene, man kan gøre, det er at trække gardinerne for, så man ikke ser alle de her lysglimt. Hvordan med, fordi vi spiller tit musik for vores kat. Vi har sådan en oplevelse af, at så bliver det hele lidt tryggere, og så kan han ikke høre det, der knald så meget. Er det, passer det? Ja, det er helt korrekt. Altså, det er vigtigt, at man får lavet et mørkt rum, hvor at hunden eller katten er trygge, og gerne lidt huleagtigt, og så putte noget musik på, hvor at der ikke sker høje lyde. Og... ja, sådan generelt have det lidt hyggeligt derinde. Ja, og man kan jo komme til at høre meget mere om det her, fordi det er jo altså både torsdag og fredag, at I henholdsvis Svendborg og Forborg holder møder, hvor I simpelthen informerer om det her. Men hvis man sådan lige skulle slå jer for en hurtig top 3, hvad kan man gøre for at passe bedst muligt på sit dyr nu her til nytår? Jamen, et, sørg for at få gået den gode lange tur, få gjort dem trætte, så de også skal komme ud og komme af med, hvad de nu skal af med om formiddagen, for det er ikke sikkert, at de faktisk har mulighed og lyst til at komme ud om aftenen og få det gjort. Og igen, sørg for at få et sted, hvor de kan søge flugt. Og sidst, lad være at ynke dem. Vis dyret, at det er okay. Det her.
Altså, at man skal ikke selv virke som, åh, det er også forfærdeligt, det hele. Man tager dem op og begynder at gå i panik selv, og sidder og tænker, den er bange og rolig og sådan noget. Altså, så bekræfter man den kun i, at der er grund til at være bange. Så hvis man tager det roligt som mig, og tager det som oftest også roligere. Og du har altså også mulighed for at komme med og høre meget mere på de fynske dyrehospitaler. Det er med nytårsarrangementet. Det er torsdag fra kl. 18.30 i Svendborg. Og så er det i Forborg, altså nu her fredag den 13. Det er fra kl. 15. Tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere her og gjorde os klogere. Selv tak. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.